The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Velkommen til Østerbro Stadion, og det har været en dejlig, dejlig optag her. B93 fans har stået og larmet rigtig godt, og der er lige her ude på Østerbro igen. Og det er byens stolthed, lokalbyens stolthed, Østerbro B93, som ligger nummer 2 i anden division. De er 7 point efter Jammerburg, som har en kamp mere. Der er 7 runder tilbage for B93 til nu, og de jagter selvfølgelig Jammerburg, og de har det yngste hold på gennemsnitsalder på 21,8 her i divisionen. De har spillet fantastisk godt i den her sæson. Det har måske været lidt dalet lidt i intensiteten her de sidste par kampe, men der er fuld. Vi skal lige se det her. Det ligger godt, Ja. Og det er 93 i hvide trøjer og blå bukser og Middelfart, der er i de røde, helt rødt. Her på stadion, så skal der ledes være minimum 1 meter til den nærmeste tilskuer. Og det er dejligt igen, og der er liv her på Østerbro Stadion. Tilskuerne tilbage igen. Skønt. Og jeg håber også, at det kan prale af på spillerne hernede. Og når vi er her på Østerbro, Københavns Kommune, så når man sidder og tænker på, at der bor 630.000 mennesker i Københavns Kommune. Københavns Kommune har ikke noget tophold. Det allerøverste hold, der er, det er Fremad Amager ude i Sundby. De er spiller for at undgå nedrykning i første division for øjeblikket. Og så har vi det næste øverste hold, B93, der ligger nummer 2 her i anden division. Det er en falliterklæring ud over alle grænser. Men der er mange om budet her, og så kan man måske sige, at man har FCK, men det passer ikke. Det er Gentofte Hellerup, der er fusioneret, og de hører til på Frederiksberg. Men der er rigtig mange om budet, og det er svært med sponsorer osv. Men tilbage til virkeligheden her på Østerbro Stadion, der er spillet et par minutter. 93 i hvidt, som sagt, og Middelfart. Og når vi sidder herude, det er jo en klub, som har haft 9 danske mesterskaber i det forrige århundrede. De har været vundet pokalturneringen 1 gang. Det er B93 cheftræner, det er Thomas Nørgaard. Og han har virkelig fået de her unge mennesker til at spille noget godt fodbold. Så jeg håber, at vores seere, de får noget godt fodbold. I anden division, pulje 1. Aarhus Fremad, Brabrand 1-0. Ja, det er godt spillet. Men der ligger jo selvfølgelig også et stort stykke arbejde bag alt det her. Nej. Der er 2 gule kort. Både til 24 og til B93-18 der. Eller en henstilling. Og han... Altså, begge to skal egentlig have et gult kort. Eller han er en god dommer her. Han ødelægger ikke kampen fra starten, han henstiller. Og så 93, Mikan Atisi, bør altså også lige få noget at vide fra dommeren. Det var billigt. Men stærkt af dommeren her. Sådan 2 gule kort kunne ødelægge ret meget, hvis de kommer til ret hurtigt at lave et eller andet igen. Så stærk dommer. Bortset fra, at Michan Atisi også skulle have haft en henstilling her. Uh!
Men når jeg nu sidder og snakker om, at det er en klub, der har 9 danske mesterskaber, så er det sidste i 1946. Det er imod ikke næsten 75 år siden. De blev pokalvinder i 82. Men det oser af en stor klub her. På gode folk, der er omkring det. En stærk træner. Og hvis man kunne holde de her unge, men det kan man ikke. Holde dem til næste sæson, det kan man ikke. Det koster. Man skal have penge til at holde nogle af de her drenge tilbage. Og der er altid nogle klubber, der lige suger 1, 2, 3 stykker ud af klubben. Og så er det jo en... Er det godt, det der? Hvad så? Så skal den falde helt ud. Hvis han er... Det er godt spillet. Det er et stærkt forsvarsspil. Men okay, godt 93 angreb her. Oj. Dejligt at se de her to hold med tempo fra starten og frispark. Hvis man Middelfart ligger jo det nordvestligste Fyn, og de er jo også omgivet igen i forhold til penge og alt muligt. Der har vi jo Kolding og Vejle i nærheden. Og vi har OB midt på Fyn, så ja, der er stor konkurrence om. Og vi er altså imod væk kun 5,5 millioner mennesker i Danmark, så der er... hvad så her? B93, de har scoret 40 mål, og der er gået 22 ind. Middelfart har scoret 37, og der er gået 27 ind. Det pudsige ved de her kampe har været i de sidste 3-4 gange, de har mødt hinanden på hjemme- og udebane, så har man skiftet faktisk til at vinde på udebane sidst. Den sidste kamp her i oktober, den vandt B93 med 2-1. Men det er en barsk turnering med 7 runder tilbage her. Så er det jo sådan, at nummer 1 ryger lige i Nordic Bæk, altså den næstbedste række efter Superligaen. Og nummer 2 til nummer 6, de ryger ned i den tredje bedste række. Og det er altså 2 og 6. B93, som har... Nu er de jo altså op på 38 point lige for øjeblikket, når den står uafgjort. Og de er... Og nummer 7, Aarhus, de ligger med 31. Så det er kun 7 point ned til en 7. plads. Så der skal kæmpes meget. Og det her, det er da noget af... okay. Jonas Villemose, der har scoret 6 mål i 11. Den skal han... det er frisk nok. Men havde han et venstreben, havde det måske været endnu bedre. 6 mål har han scoret, Jonas Villemose her. For Middelfart. Men altså, det er tilbage til det her lidt spændende. Så det er mellem nummer 2 og 6, der kommer i den tredje bedste række. Så fra nummer 6 til nummer... fra nummer 7 til nummer 10. De ryger så i den fjerde bedste række. Og de sidste 4, de ryger i Danmarksserien. Og her ser det ud som om, at Aura FA og Holstebro, de er hægtet af. De er nok de to, der er sikre, og resten får Holbæk op, efter de kæmper for at slippe de 2 værste pladser der til at komme i Danmarksserien. Og Jonas Minimus igen på spil. Og så venstrebenet, ja, han gør det. Ja, han er god. Han skal gøre det der. Han kan jo godt. Og så for efteråret, så får vi simpelthen 4 rækker i dansk fodbold.
som kommer til at se ens ud i forhold til oprykning og nedrykning osv. Michel Artisi, han kan jo godt læne sig lidt op af et kort der. Han er lige på kanten. Hush! Okay. Hush! Oj, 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 oj! Godt i rubret. Det er frækt. Det er virkelig klassemål, mand, det der. Og det må vi klappe af. Aris Vaporakis. Flot, flot, flot detalje, vi så her for målmanden. Jeg elsker de der små situationer. Og så skal vi lige få et frispark her. Og må det ikke, er det ikke Ehrenberg, der skal knalde den ind derudefra? Måske. Ah, ja, ja. Altså... Godt nok er der lidt modvind, så han måske havde tænkt, den kunne have holdt nede, men alligevel. Øj! Michel Artisi. Her får I spørge. Det er godt, det er godt. Åh, godt, godt forsvarsarbejde her. Oj, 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 der er frispark. Han er lidt akavet, ham her. Det var han klar over, derfor han løb ikke efter den. Så, så. Og så er det mod kassen, og højre ben ned. Øj, godt forsvarsspil. Drej lidt ud, og så hug med højre der første gang. Fodbold er ikke for balletfolk. Ja. Og så bliver det svært, når man kommer over midten. Ej, skal man bruge lidt mere kantspillerne? Og så skal der rykkes opad. Sådan. Sådan. Der er noget af det. Der var noget af det. Så venstrebenet, venstrebenet. Nej. Ej, det er rigtig godt. Ja! Glimrende. Det er så skide godt. Jeg ser, at de skal spille bolden ud til kanten. Det er vildt, vildt godt. Suhaib Tafuri. Vildt flot. Jeg har lige siddet og sagt, at den skal simpelthen ud på kanten. Ej, hvor er det godt, mand. Ud til kanten. Godt spillet op. Sådan. Det er... Så kom B93 foran 1-0, målscorer nummer 7, Suhaib Tafuri. Suhaib, fantastisk mål. Simpelthen, jeg sidder og siger, at man spiller ud på kanten, på kanten. Det er det eneste, der er at gøre nu, for at komme frem og få et ordentligt angreb. Og Gud hjælp mig, den kører helt frem, og Suhaib Tafuri, han knalder den simpelthen. Han laver en dribling måske lidt for meget, og så tager han en dribling til, og bang. 1-0 til 93. Rigtig godt. Og han scorede. Det andet mål over i Middelfart, så han ved, hvilken vej der er at finde til Middelfarts mål her. Suhaib Tafuri 1-0.
Godt spillet. Og så venstrebenet, det er udmærket. Oh. Godt spillet. Nej, nej. Jo, der er frispark. Ja, ej. Nej, det er udmærket. Og godt målmandsspil her af Kasper Ratsa for Middelfart. Det er godt gået. Det er godt indkast. Og så er det fuld fart ned mod baglinjen. Fuld fart. Fuld fart. Lige mod kassen. Lige mod kassen. Lige mod kassen. Ah. Ja, ja. Okay. Okay. Og sikkert Kasper Ratsa. Det er altså udmærket, det der. Udmærket 93 angreb her. Bagud, sådan. Oi! Ja, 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 det kunne have været dagens perle, den her. Oi, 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 oi. Og oi, det havde været dagens perle, hvis målskueren her, Syvhøj, der flyv ud, han havde sakset den ind. Flot, flot. Øv. Så er det op igen. Øj, glimrende. Ja, ja. Ligeledes scoring i anden division, bølge 1. Aarhus Fremad, Brabrand 4-1. Pas på. Skal de tage det helt stille og roligt, 93, ingen grund til at skynde sig her nu. Så er der fløjt op til anden halvleg, og vi har set den første halvleg, hvor et Middelfarthold faktisk holdt B93 langt hen ad vejen i ave. Og 93 kunne simpelthen ikke komme igennem, og det der undrede mig meget, det var, at man ikke forsøgte at spille noget mere kantspil. Da man så forsøgte første gang at prøve at få åbnet Middelfart, så var den der simpelthen, hvor ganske glimrende angreb ud til kanterne. En god aflevering, Suhaib da Flui laver nogle enkelte træk ind og scorer et fantastisk flot mål. Det var i det 31. minut i første halvleg, og det åbnede lidt op for 93, at de kunne se, at det kunne lade sig gøre. Samtidig så havde vi altså også en lille fin oplevelse med Aris Vaporakis, B93 målmand, der laver en... Ja, noget af en fræk detalje, hvor han dribler udenom en af angriberne, men sådan skal det være. Og lad os håbe, at vi får en god anden halvleg her. Det er Middelfart skal altså simpelthen til at åbne sig lidt mere og blive lidt mere offensiv. Fordi altså, det der med at blive fra nummer 2 til nummer 6, det kræver i hvert fald at komme med, hjem med 3 point her for Østerbro Stadion. Og 93, de kan jo stadigvæk tro på, at Jammerburg, de får gummiben her, når de sidste 6 runder skal spilles. De starter også offensivt her, Middelfart offside. Nej. Thank you.
Det er godt spillet. Så. Yes. Ah, den er god nok. Det bliver en værre. Og hjørnet. Nej, den kunne jeg ikke. Han er lige mod kassen. Oi. Udmærket Kasper Ratza her, Middelfarts målmand, glimrende. Stor mulighed her for Middelfart. Ah, frispark. Ja. Ej, det er godt gået. De kommer tættere og tættere på Middelfart. Så. Spillet. Og så skal der hakkes på den. Ja, det bliver det også. Scoringer i anden division, pulje 2, Skovs Hoved, AB 03. Og Jan Bær, men der er ikke nogen i nærheden af ham. Ingen i nærheden til at hjælpe. Og det er godt, Jan Bær. Ej. Oh. Det var mere heldigt uheld, end det var... gjort to gange. 23 minutter tilbage. B93, 10 mand. Rasmus Brodersen, to gule kort, og så røg han ud. Og det kan godt blive interessant, fordi at Middelfart havde jo en dobbeltudskiftning her for en 7-8 minutter siden. Om det så kan betyde rigtig meget på af mange forskellige årsager, at det friske mandskaber, de har faktisk haft kommet mere og mere tæt på 93. 93 har ikke spillet godt her indtil videre. Det har været en gang rod. Ikke ret meget system i tingene.
men de står brav, brav, brav. Er der altså også nogle fodboldspillere, de kan altså også. Nå, okay, nu kom han op. Ej, det er godt det der. Og Jørgen. Udmærket middelfart. Spillet. B93, 10 mand. Rasmus Brodersen smidt ud. Det er godt spillet. Så, så, videre, videre, videre. Og det er godt gået, det der. Der, øj, er der offside? Eller hvad er der? Ja, han var offside dernede. Ja, det har været fra de 23. minut tilbage af anden halvleg. Der er 93 fra Sweden mand ude, så har det været noget af en envejs forestilling. Men altså ikke noget specielt middelfart med... Altså de har haft 5 udskiftninger herinde heller, men de har ikke været specielt farlige. De har haft spillet, men der har ikke rigtig været noget. 93 holder dem nede. De går tæt på dem, og det ser ud som om, at det... Forhåbentlig kan holde for 93 her. Også en af de gode spillere, vi har set i dag her fra Middelfart, Jonas Vilmus, nummer 11. Ja. Det var... Den kunne godt have gået sådan lige lidt skævt. Og så havde han stået helt fri, Middelfart-spilleren her. Husch, husch, husch. Ej, de er ikke særlig effektive Middelfart. Det er de altså ikke. Og det kan 93 være rigtig glade for. Godt arbejde. Så er det jo, der bliver plejer, og der bliver nogle gange scoret i... Nej, det var en glidende takling. Og så kør. Bare fuld fart på. Ud med ham. Ud med den. Han er det rødt kort, det der. Det er rødt kort, dommer. Det er en rødt kort, simpelthen. Ej, det er jo ikke... Det er jo en svinestreg, han laver ham her. Mads Jørgensen. Total svinestreg. Så er der kun dommerens tid, der er tilbage. Altså, det der, det er jo ikke engang et almindeligt frispark, der bliver lavet. Det er en svinestreg. Åh, det er godt. Med tilskuer igen og fansene på plads og alt muligt. Det er herligt, det her at sidde herude på Østerbro Stadion. Blå himmel, solen skinner, alt er ideelt for B93. Lad os håbe, det holder.